Tusind tak til alle dem, der bruger min supporter creator kode twitch_maxer33. Keyboard. Det er, tier 100 skin. Let's go! Let's go! Nå, lad os flække det på. Ja, tak. Hvad for en axe vil være nice til den her skin her? Den her axe, den er pretty nice. Let's go. Nu dropper vi til det. Er I klar? Okay. Nu laver jeg content, boys. Jeg laver content nu. Er I klar? I bliver nødt til at spamme chat med ja, tak. Med fuld content i chatten, for ellers så laver jeg ikke content. I feel it. Jeg kan mærke det. Jeg skyder 30 det her game. Kan I mærke det? 33. Det er nu, det sker. 33 bomb. Ny kill record. Lige overvej det. Ja, tak. Det er en ny YouTube-video. Får tier 100 skin. Skyder 33. Ny kill record. Maxet 33. You know it. Fuld flæk, man. Ja, let's go. Let's go. Let's throw it. Som man nu siger. And you fail. What we gonna do? What we gonna do? Yo, thank you, man. I appreciate it, man. Lad os lige få noget hype i chatten for Sunix with the sub. Er der en mod, der bare lige kan ændre titlen til? Fyr lige lidt content med tier 100 skin der, så. Let's go. Full content, Davini chat. Nå, lad os se efter, om vi kan finde de sidste i tiltet, hvor de gemmer sig. Lav de gemmeleje med os. Åh, oh, der vi har en lille... Bye bye, little boy. Er chesten hernede, eller hvad? Ja, tak. Clear minis. Ej, okay. Hvad mener du? Jo, 2 sekunder, Rosenberg. Thank you, my man. Jo, my freaking man med de 50 kroner. Hvad så pumper snart nogle due, eller hvad? Jeg er fuld på, jeg er fuld på. Jeg er fuld på. Hvis det er lidt senere, mate, så kan vi godt flække noget. Og tak endnu en gang for de 50 kroner. Appreciate it. Og de er helt deroppe. Har vi ikke mere at bygge med? Rip mig, mand. Det havde jeg ikke set. I don't have anything with to build with.
Jeg har ikke noget at bygge med, det er det, der er problemet. Chuck. Jeg har ikke noget at bygge med, det der er problemet. Vi også flække due, squat senere PS. Vi er venner på Fortnite, hedder Twitch underscore Pelle. Ja, Chuck. Oh my god, over lige det her loot, man. Holy shit, man. What we gonna take? We gonna take like that. No, like that, okay. Jo, Mathias, tak for de 50 kroner. Desværre, Pelle. Jeg spiller kun med subs på subdays og så videre. Men tak for de 50 kroner, man. Ja, tak. Her på lørdag udrupstegn meetup. Jeg ved ikke, om vi burde farme lidt mats. Nej. Nah. Lad os bare flække på ham deroppe, og så forhåbentlig lige få ham. We need them kills. Er vi enige, chat? I got bitches. Jo, Sunix, tak for de 100 bits endnu en gang. Thank you very much, man. Appreciate it. Hey, Kolo, velkommen til. Fornøjelse og sådan noget. Hey, Markus. How you doing? Undskyld mig, fyr. Hvad laver du? Man kan ikke gøre det der mere åbenbart nu. Jamen, there we go. Bye bye, som man nu siger.
Bye bye, little boy. No never play games with me. Det kan godt være, du har en RPG, men jeg har en bue. Jeg er ikke bange for at bruge den. Kom så, little boy. Hey, Plafos. What's up, big boy? How are you doing? Jeg har ikke mere at bygge med. Det er ikke særlig smart det her. Og jeg har ikke mere at bygge med. Hvad skal jeg nu gøre? Det skal jeg da finde lige hurtigt. Det er et stort problem det her. For jeg har ikke mere at bygge med. Var der nogle mats dernede? Det var der sgu. Der var nogle mats til mig. Det var det godt. Det var det heldigt, at der lige lagde nogle mats der til mig. Om han da godt nok kan få fyret de skud afsted, hva'? Nå, nå, Plafos. Tillykke med det, som man nu... You want to play a game with me? Ej, jeg har ikke mere at bygge med. Det var nok ikke så smart der alligevel. Selvom jeg ikke har noget at bygge med, så kan du ikke få mig. What do you mean, stupid boy? Ej, det er unlucky. Jeg har ikke noget at bygge med, og alligevel formoder han ikke at få mig.